Hej, jeg hedder Metin Deniz. Jeg er 43 år. Min oprindelse er fra Adıyaman i det østlige Tyrkiet. Jeg stiller op for første gang til Hillerød Byråd for partiet Socialdemokratiet. Jeg er uddannet socialpædagog og konfliktmaler. Jeg arbejder lige nu på en folkeskole som SSP-koordinator og konfliktmaler. Jeg har 25 års erfaring på det sociale område, hvor jeg arbejder meget med udsatte unge. Jeg har også arbejdet med voksne, hvor jeg har været mentor for dem. Arbejdet med unge og voksne, der har været i bandemiljøet. Hvad er dine erfaringer med foreningslivet? Mine erfaringer med foreningsliv er ret store. Som barn, da jeg kom til landet, ret kort tid efter, blev jeg meldt ind i en fodboldklub. Og siden der har jeg faktisk været med i foreningslivet. Jeg har spillet fodbold hele mit liv. Og her for cirka 12 år siden, der stiftede jeg selv en forening, AC Hillerød, ude i Hillerød Øst. Det hele startede faktisk med, at jeg blev ansat af DGI til at lave en form for integrationsprojekt ude i boligområderne i Nordsjælland. Ude i Hillerød Øst havde jeg 100 unge faktisk hver søndag i en hal, hvor de spillede fodbold og hyggede sig. Og de kom til mig og sagde, hey, kan du ikke oprette en fodboldklub til os? Vi vil gerne have en fodboldklub. Så, jamen, der er den lokale fodboldforening. Jamen, vi føler ikke, at vi passer ind der. Så kan jeg ikke snakke med dem? Så jo, snak med dem. Så gik jeg ned i en lokal fodboldforening og sagde, prøv at jeg har 30 unge, der faktisk er klar til at komme og starte hos jer. Vi talte lidt sammen, jeg klædte dem lidt på og sådan noget, og de sagde, ja, fedt, kom med dem. Og så kom de derned, og så gik der 2 uger, og så faldt det fra hinanden. De ringede til mig ned fra en lokal fodboldforening, og så sagde de, vi er faktisk ikke givet til at have den, måske på et senere tidspunkt. Så gik jeg hjem i tankeboksen og tænkte, hvad gør vi? Jeg tog fat i sådan nogle ret ressourcestærke folk, som faktisk hjalp mig med at stifte AC Hillerød. Og vi startede med at spille fodbold i serie 5 og rykkede ret hurtigt op til serie 2. Vi formåede faktisk at få skabt et fællesskab, at de unge, vi havde igennem vores maski, faktisk i dag er uddannede, de er i job, og de har familier, de er et rigtig godt sted i deres liv. Og jeg møder tit folk, som jeg har arbejdet med i projektet, som kommer hen til mig og siger, Metin Arvi, det du gjorde for os, det var sgu stort. Og det gjorde sådan i mit hjerte, det tænkte, yes mand, så har jeg gjort noget rigtigt. Så derfor så en af mine mærkes, det er jo stærke fællesskaber, hvor alle børn, unge og ældre, de skal have muligheden for at høre til et fællesskab. Vi som kommune skal skabe rum til forskellige fællesskaber også, fordi vi har forskellige behov. Nogle af mine andre mærkesager, det er folkeskolen. Jeg kunne rigtig godt tænke mig en stærk folkeskole, hvor vi investerer i vores børn, og det gør vi ved at investere i lærernes vilkår, pædagogernes vilkår, PPR. Hvis PPR ikke fungerer, så sejler systemet. Så fungerer systemet ikke for de børn, der har særlige behov. Fordi i dag skal vi rumme flere børn med særlige behov i vores folkeskoler, og det kræver, at hele systemet fungerer. En anden mærkesag, jeg også har, det er, at Hillerød skal fortsætte med at være en familievenlig by. Kommunen, der mangler vi nogle bedre idrætsfaciliteter for vores børn og unge. Både eliten og bredden skal have bedre faciliteter, og så skal de tage ansvar for et socialt arbejde også. Nu har vi for eksempel et første divisions fodboldhold, men vi har ingen stadion. Så de tager til Helsingør og spiller deres hjemmekampe, og det synes jeg ikke er okay. Så derfor skal vi have et nyt Hillerød stadion. Og så tænker jeg også, en by som Hillerød skal have en mere familievenlig svømmehal, hvor vi skal køre rundt til de andre byer, som har varme i deres bassiner og rutsjebaner og alt det her nye faciliteter, som vi ikke har i Hillerød.